Hej, her kommer et lille recap af, hvordan vi bruger JSON sammen med JavaScript og HTML til at skabe dynamiske sider. Et JSON-objekt er noteret inde for et par Tuborg-klammer. JSON-objektet består af nogle properties. En property består af et navn og en værdi. Her er det titel. JSON recap. Hvert property er adskilt med et komma, undtagen det sidste, fordi JSON efter et komma forventer, at der kommer et nyt element, eller en ny property. Gør der ikke det, men der er et komma, så vil jeg få en fejl. Jeg har forberedt et HTML-dokument, som umiddelbart har de felter, som svarer til vores JSON. For at kunne sætte de her ind i min HTML, så skal jeg have sat det her ind i et template tag. Så hele min artikel her sætter jeg altså ind i et template tag. For at kunne tilgå det, så skal jeg give det et ID. Så jeg kunne kalde det her for event template. Hver af mine elementer skal også have et ID. Og det kan være en god idé at give dem, for at jeg ikke skal forveksle dem med andet, et lille data prefix. Så jeg op, der skulle den hedde data titel. Jeg kopierer den her. Nu har jeg altså lavet det som et template tag. Nu skal jeg til at hente informationer ind. Jeg starter med at lave et script tag her nede i bunden. Jeg gør det her lokalt i stedet for at putte det i et eksternt JavaScript. Og det første jeg skal have gjort, det er at fortælle, at jeg har en side, der skal loades. Det allerførste, jeg vil sikre mig, det er, at mit script først kører, når hele al HTML er læst ind. Derfor laver jeg en lille eventlistener. På selve mit dokument. Og den eventlistener, det jeg lytter efter, det er at DOM content er loaded. Når det er loaded, så vil jeg kalde en funktion, og den kunne vi for eksempel kalde getJSON, fordi det er jo det, jeg gerne vil. Sådan her. Så jeg starter med her at oprette min funktion. Sådan der. Allerførst
så har jeg brug for et par variabler, som indeholder henvisning til mine elementer, både til selve mit template tag og til det element, hvor indholdet skal smides ind. Grunden til, at jeg bruger template tag, det er, at jeg forbereder min side på, at der kunne komme mere end en enkelt event ind. Og det vil vi se om lidt. Så jeg giver også lige det her, den her section 1 ID. Lad os kalde den event container. Sådan der. Nu kan jeg tage min event container og min event template og lægge ind i et par variabler, så jeg kan henvise til dem. Og når jeg skal pege på et element, så bruger jeg mit document, query selector, henviser til ID'et, sådan der, og så lad mig kopiere den. Kalde den modtager, og det er min event container. Sådan der. Nu har jeg fået fat i de her to elementer. I min event container og min event template. Nu kommer så den sjove del, hvor jeg vil hente mit JSON. Det gør jeg ved hjælp af det, der hedder en asynkron funktion. Og det er jo noget forbandet brøvl, jeg siger her, fordi det er jo heroppe, at jeg har min asynkrone funktion. Så nu er funktionen oprettet. Nu kan jeg hente mit JSON. Og det første, jeg vil lave, det er at lave en ny variabel, som jeg kalder JSON object. Syntaksen er, at jeg bruger den her await. Jeg venter på, at jeg vil hente noget fetch, og det jeg vil hente, det er min JSON-fil. Lige nu er den, ligger den lokalt, så derfor så peger jeg bare på filen. De ligger i samme mappe. Når jeg så har hentet den, så skal jeg fortælle mit program her, mit JavaScript, at det rent faktisk er JavaScript, eller hvad hedder det, JSON, jeg modtager. Og det gør jeg ved igen at bruge await. Og det jeg gerne vil vente på, det er, at mit JSON-objekt
som jeg har her. Kopierer det. Sæt det ind. Jeg venter på, at mit JSON-objekt skal blive loaded, eller skal vises som JSON, og ikke som Jons. Sådan der. Bingo. Her, der henter jeg mit objekt, og her bliver det vist som JSON. Og for lige at se, hvad det er, vi har fået, så kunne jeg jo lave en console log på min event. Lad os prøve at se, hvad jeg får. Når jeg går ind under undersøg og vælger console, og den siger her, at der er en fejl i linje 23. Fordi jeg havde skrevet forkert i mit async her. Så lad os prøve igen. Så siger den get JSON, og igen hernede har jeg skrevet JSON. Der havde jeg skrevet forkert. Så I kan se, tingene de hævner sig med det samme. Men nu kan I se, nu har jeg fået mit JSON-objekt, og her får jeg alle de forskellige informationer ind, som der står i min JSON-objekt.